Okay. I spørgsmål 12, der drejer det sig som mest om gnidning. Og de første to stikord, Newtons love og kræfter, det har jeg jo allerede snakket om i spørgsmål 11, så der gider jeg ikke lave nye videoer. Så lad os snakke om statisk og dynamisk gnidning. Og det er smart at have et eller andet at kigge på, så vi kigger på en eller anden klods, der står på et eller andet underlag. Og klodsen vejer massen, har massen M. Og så trækker vi i klodsen med en eller anden trækkraft. Og når vi trækker med klodsen med den her trækkraft, så kommer der jo så vil der komme, hvis der, nu snakker vi jo gnidning, så vil der komme en gnidningskraft, der prøver at bremse det der træk, vi ligesom kommer med, ikke? Der er to forskellige typer gnidning, statisk og dynamisk gnidning. Og det har jeg skrevet op her, så det er de to forskellige tilfælde. Enten så står klodsen stille, så snakker vi om, at der er statisk gnidning, eller også så vil klodsen bevæge sig, når vi ligesom begynder at trække i den, så siger vi, at der er dynamisk gnidning. Gnidningskraften vil jeg kalde for G, og når det er statisk, så vil jeg kalde den for GS, og når det er dynamisk, vil jeg kalde den for GD. Inden vi går i gang, så lad os lige se, hvad der ellers er af kræfter her i systemet. Der må selvfølgelig være en tyngdekraft på klodsen, der peger nedad. Og den tyngdekraft, det er jo lige med massen af klodsen gange tyngdeaccelerationen. Og så må der være en normal kraft fra bordet, fordi klodsen ryger jo ikke gennem bordet. Og normalkraften må være lige så stor som tyngdekraften, bare rettet modsat. Fordi ellers så ville Newtons anden lov jo sige, altså kræfter kan man jo regne som, altså det har vi ikke snakket om, men det har vi jo snakket om i timerne, så det er jo noget, I ved, ikke? Så kræfter kan man jo regne med vektorielt, så man kan jo kigge på den retning her. Og det er klart, at hvis normalkraften var større end tyngdekraften, så ville klodsen begynde at bevæge sig opad. Og hvis tyngdekraften var større end normalkraften, så ville klodsen begynde at bevæge sig ned gennem bordet. Og ingen af tingene sker. Klodsen begynder ikke lige pludselig at svæve, og den begynder heller ikke at bevæge sig ned mod bordet. Så de to kræfter der er lige store. Så nu er jeg ligesom styr på alle de her kræfter, der er i det her system. Så nu kan jeg begynde at kigge på tingene. Så lad os starte med at kigge på statisk gnidning. Så her har jeg tegnet... Her har jeg tegnet figuren en gang til. Vi kigger på statisk gnidning, det vil sige, at klodsen står stille. Hvad betyder det? Det betyder, at den totale kraft på klodsen må være lig med 0. Det siger Newtons anden lov. Og det gælder jo i begge retninger. Det gælder jo både op og ned, det har vi allerede snakket om. Men det gælder jo altså også i vandret retning. Det vil sige, at hvis vi nu kalder det her for x-retning og det her for y-retning, så gælder det altså også i x-retningen. Det betyder jo så, at den statiske gnidning, den må være lige med trækkraften. Eller de er lige store, men går hver sin vej. Så det er størrelsen, jeg skriver her, når jeg skriver det sådan her. Okay? Og det er sådan set ligegyldigt, hvor meget jeg trækker. Så længe klodsen står stille, så vil den statiske gnidningskraft være lige så stor som trækkraften. Så hvis jeg nu hernede i grafen, hvis jeg nu forestiller jer, at jeg har trækkraften ud af x-aksen og gnidningskraften ud af y-aksen, så er det sådan, at så længe der er statisk gnidning, så vil trækkraften og gnidningskraften være lige med hinanden, og det kunne være, at jeg skulle vælge en anden farve til det der. Og det vil altså sige, at hvis jeg for eksempel trækker så meget, altså hvis jeg for eksempel trækker med 2 newton, jamen så må den statiske gnidningskraft være 2 newton. Hvis jeg trækker med 3 newton, så må den statiske gnidningskraft være 3 newton. Så derfor får vi sådan en figur som den hernede. Det her, det fortsætter indtil på et tidspunkt, så kan gnidningskraften ikke holde imod mere. Så man har, der er ligesom en maksimal statisk gnidningskraft, man kan have. Og den kan vi kalde for GS max, og lad os sige, at GS max ligger på figuren herhenne. Jamen, så kan vi jo trække
med en eller anden trækkraft, indtil vi når GS max. Og hvis vi trækker med en større trækkraft end det, så vil klodsen begynde at flytte sig, og så har vi ikke længere statisk gnidning. Jeg har skrevet det ned her, at når trækkraften bliver større end den statiske maksimale gnidningskraft, så flytter klodsen sig. Det vil sige, at så er der lige pludselig dynamisk gnidning. Så det vil sige, her, hvis jeg har en trækkraft, der er højere end den røde linje her, så vil vi have noget dynamisk gnidning. Og hvis trækkraften er lavere end GS max på en klods, der står stille, om jeg så må sige, så er der statisk gnidning. Så spørgsmålet, hvad er GS max? Altså den maksimale statiske gnidning. Og det viser sig, at den er proportional med normalkraften. Den maksimale statiske gnidningskraft, den er lige med en koefficient, vi kalder den statiske gnidningskoefficient, gange med normalkraften. Igen, nu har jeg skrevet det op her, ikke? Den her my s, det kaldes den statiske gnidningskoefficient, og den afhænger af materialet af klodsen og materialet af underlaget. Okay, hvad sker der så, når vi får trukket med en kraft, der er større end denne her maksimale statiske gnidningskraft? Ja, så begynder klodsen som sagt at bevæge sig. Så har vi dynamisk gnidning. Så lad os nu kigge på dynamisk gnidning. Okay, her har jeg så tegnet tegningen igen. Når der er dynamisk gnidning, så er tingene faktisk næsten simplere. Fordi den dynamiske gnidningskoefficient, den er konstant. Den afhænger ikke af trækkraften. Det er altid den samme størrelse. Og den har jeg givet her. Så det er lige med koefficient, vi kalder den dynamiske gnidningskoefficient, og så gange normalkraften. Og hvis vi skal tegne det ind, ja, typisk er den dynamiske gnidningskoefficient mindre end den statiske gnidningskoefficient. Så det, der sker, er, at når vi trækker, ligesom i den her klods, og den står fast, og vi trækker og trækker og trækker, når vi så først får den i gang, så bliver den lige pludselig lidt nemmere at trække, og så kan vi så køre med med en konstant gnidningskraft, som så er lige med my d gange n. Ja, så det er egentlig, hvad der er at sige om gnidning. Når man har statisk gnidning, så er den statiske gnidningskoefficient, den er lige med trækkraften, og det fortsætter ind til, at man kommer hen til den maksimale statiske gnidningskraft, og den er så givet ved den statiske gnidningskoefficient gange normalkraften. Og når man har dynamisk gnidning, så er gnidningskraften altid den er konstant. Den er lige med den dynamiske gnidningskoefficient gange med normalkraften.